I dag skal vi se på, hvordan man kan sy usynlig lynlås i. Usynlig lynlås er jo noget, der er dukket op, og er en måde at sy lynlåsen på, så man får en super flot usynlig lynlås. For eksempel hernede i ryggen af en fin kjole, at der sidder en lynlås her, og der ikke er nogen tydelige stikninger på hver side, er jo bare eminent flot. Så man bruger usynlig lynlås i ryggen på kjoler, i siden på nederdele og også på selskabsbukser for eksempel. Nu skal jeg vise jer, hvordan her på Faf, det er en ekstra trykfod, sådan en lille klar sag her, og jeg vil vise jer her, hvordan man bruger den. Vi skal montere lynlåstrykfoden. Vi trykker trykfoden af her, og så slår vi overtransportøren fra, sådan. Og så skal vi have sat denne her. Og så skal vi have sat trykfoden på med den lille spids frem mod os selv. Så her ind under. Og trykfoden ned oveni, sådan der. Denne her spids er med til at rulle tænderne på den usynlige lynlås. Den usynlige lynlås har jo de her tænder, der kan trilles op. Og det er det, spidsen den gør. Den hjælper til at vippe tænderne op, så vi kommer til at sy med den samme afstand hele vejen ned. Og vi skal sy med almindelig ligeud søm, stængelængde 2,5 mm. Og nu leger vi lige her, at jeg har en lille nederdel. Det her det er midt bag på min nederdel. Og lynlåsen er faktisk det første, jeg syr i. Jeg vil have bearbejdet min sømme med zigzag eller overlock her på midt bag. Og så skal vi have lynlåsen syet i. Og når det ligger her med ret siden opad, så skal jeg sy lynlåsen på ret mod ret. Det vil sige sig, at jeg skal dreje denne her med tænderne ind i nederdelen, sådan her. Jeg skal have en centimeter, det er det sømmerum, vi typisk arbejder med, for stopklodsen her og op til den rå kant. Og så skal vi så lige trille tænderne op, når vi starter. Sådan her med fingeren vipper jeg lige tænderne op og placerer spidsen lige over tænderne her. Sådan her. Så ruller spidsen, altså tænderne, op for mig, når jeg syr. Og så begynder vi at sy, og det er helt almindeligt lige ud, og vi kan godt huske at hæfte. Vi har muligheden, afhængig af stoffets tykkelse, at flytte nålen endnu længere, for eksempel til højre, hvis det er, jeg skal have meget tættere på. Og det kan være i tynde stoffer som her, at jeg så flytter nålen til højre. Så altså nålen går lige så stille til højre. Tag lige det første sting med hånden, fordi hullet her i lynlåstrykfoden er jo altså ikke ret stort, og vi skal ikke til at sy ned i trykfoden. Og så kører vi ellers hernede i. Og det er en stor hjælp, at trykfoden triller tænderne op for mig, at jeg ikke selv skal sidde og holde styr på både sømbredde og vippe tænder op. Det klarer trykfoden for mig. Når vi så kommer ned til den ønskede længde på lynlåsen, så hæfter vi. Sådan her. Så fik vi den første side syet på, og man kan ikke engang se min sorte sytråd her, når spiralen ruller tilbage. Så altså helt herinde har vi kørt syningen. Så vi syer op fra og ned, og midt bag sømmen er ikke syet sammen. Så er vi klar til at sy den anden side på, som også skal syes op fra og ned. Det, der er vigtigt nu, det er, at vi får markeret på lynlåsen, hvor vi skal stoppe i den anden side. Så jeg lukker lige lynlåsen lidt op, og med en knappenål markerer jeg lige præcis der, hvor mit sidste sting er. Så jeg får stoppet på samme punkt på den anden side. Og så er det jo stadigvæk ret mod ret.
Så lynlåsen her vipper jeg over ret mod ret. Jeg skal starte i samme afstand oppe i toppen. Og jeg skal ikke til at skifte side med trykfoden. Den sidder på samme plads. Dog skal jeg huske, hvis jeg har flyttet min nåleposition, og rykke den tilsvarende over til den anden side. Og jeg kan enten gøre det, at jeg trykker en masse gange på minusknappen, men jeg kan også bruge min spejlvendingsknap, så hopper nålen over i venstre side. Bum, sådan der. Så ved jeg, at jeg har den samme afstand som før. Og så kører vi samme tur op fra og ned til, hvor nålen viser, at vi skal stoppe. En fin knot her, vi skal hen forbi i starten af lynlåsen. Sådan her. Og igen, spidsen sørger for, at spiralen bliver holdt åben. Og når jeg så kommer ned til min nål, så er det lige præcis på det punkt, jeg skal hæfte. Der. Sådan der. Så har jeg stoppet på det samme punkt på lynlåsen på begge sider. Sådan der. Og vi kan lige prøve at lukke op her. Se, selvom vi har en hvid lynlås i, så er det godt nok ikke meget, vi får lov at se af lynlåsen. Og jeg har nu her fuldstændig stoppet på samme punkt på begge sider. Det betyder, at nu skal jeg til at lukke sømmen, jamen så får jeg en meget mere ensartet afslutning op mod lynlåsen. Nu har den usynlige lynlåstrykfod gjort sit arbejde, så den afmonterer vi. Og så sætter vi den almindelige lynlåstrykfod på. Den her ved Fafa har den jo nummer 4. Og den skal sættes på med de her gafler bagud, altså så I læser tallet rigtigt. Og det er jo netop fordi, så har vi muligheden for at slå vores overtransportør til igen. Den går fint ind imellem tænderne her. Det vil sige, at vi nu skal sy midt bag sømmen. Og der kan jeg godt finde på at flytte nålen ud til siden her, fordi jeg skal op og ramme ved siden af lynlåsen. Så jeg rykker nålen over i højre side, så jeg kommer ud og kører tæt op ad kanten på lynlåstrykfoden. Og så lægger vi ind her, så vi starter sømmen der, hvor vi har sluppet. Og vi skal tæt på, men vi behøver ikke at være helt oppe i stinget. Stinglængden er jo 2,5 mm, så sådan lige op, så vi danner den der naturlige stinglængde. Man kan eventuelt gøre det, at man lige kører nålen ned med hånden. Og jeg holder jo lynlåsen ud til siden, så vi ikke kommer til at sy ned i lynlåsen. Sådan der. Og det er vigtigt at få hæftet her. Og så kører vi der ned af. Nu her, det er en lille prøve, men hvis jeg nu skulle sy en lang nederdel søm, så syr jeg bare et lille stykke med lynlåstrykfoden og afbryder sømmen og sætter min almindelige trykfod på til resten af sømmen. Så har vi fuldstændig styr på, at vi får lukket pænt af. Og når vi så kigger her på sømmen, altså den er ikke helt oppe at have fat, men der er 2,5 mm, så det bliver ikke et større gap, end der er i almindelig stinglængde alligevel. Og så åbner vi op her, og når sømmen bliver presset fra hinanden, så har vi en fin afslutning, ikke nogen bobler eller noget her, hvor lynlåsen ender. Så her var lige fiffet til at bruge Fafes usynlige lynlåstrykfod. Denne fine, lille, klare sag gør altså arbejdet rigtig godt, så vi kan få syet lynlåsen flot i. Du finder også arket om, hvordan man bruger trykfoden samme sted som linket. Og ellers så vil jeg bare sige, det der med at sy en usynlig lynlås i, det er bare øvelse, der går mester. Øv, øv, øv. Rigtig god fornøjelse.